Hej, i den her lille video, der skal vi prøve at se, hvordan man kan aflevere et link i Fronter. Og her har jeg for eksempel lavet noget i Glogster, som jeg så vil gemme og dele, så det trykker jeg på, ser hvad der sker. Yes, så har jeg kaldt den noget, og jeg har også givet den et tag. Det kan være, at jeg lige skal give den et tag mere her. Hvad vil jeg have? Jeg vil have et tag, der hedder fantasy skal det også hedde. Yes, så har den nogle forskellige tags her. Og så kan jeg vælge mellem privat eller public, og hvis jeg gør den privat, så er det kun mig, der kan se den, og nu skal jeg aflevere den, så jeg skal lige sikre mig, at den er offentlig. Og så går jeg hen og siger save and share, trykker på den, duks. Så beder den mig om at vente, og så mener jeg, så kan jeg vælge, at jeg for eksempel publicerer den på Facebook eller på Twitter. Og på Twitter, der er det selvfølgelig kun et link, man så får. Så der kan jeg altså lægge, hvis jeg laver en lækkert ud på Facebook der. Og hvad kan jeg ellers gøre? Så kan jeg share den, det vil sige, at nu skulle den så gerne åbne et link her. Aha. Så nu kommer den færdige version frem, og det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan kopiere det her link. Så kan jeg højreklikke, så jeg kopierer linket her. Og så går jeg ind på Fronter. Hvor har jeg det henne? Det har jeg her. Og her kan I se, her er jeg inde i en afleveringsmappe på Fronter. Det vil nemlig have, at jeg skal aflevere noget dansk, så jeg går ind i dansk. Og inde i dansk er der garanteret også nogle forskellige ting. Det jeg skal aflevere i, det er jo den her i Glogster. Jeg kan se, at den er ikke aktiv, det vil sige, jeg er faktisk for sent, så nu kan jeg ikke aflevere den. Men jeg er så heldig, så jeg har adgang alligevel, fordi jeg er lærer. Så kan jeg gå ind her. Og herinde, så kan I se, der er nogle forskellige, der er afleveret. Når man er elev, så kan man ikke se, hvem der er afleveret. Så er der helt tomt derinde. Men som lærer, der kan man så se, at der er flere, der er afleveret. Og det man gør, det er så, at herovre i, rykker den lige lidt, herovre i højre side, der kan man uploade en fil. Man kan lave et nyt dokument, men man kan sådan set også lave et nyt link. Så den klikker jeg på. Hvad sker der så? Hvad sker der så? Ha! Så kommer der noget her. Og her, det jeg tror jeg lige jeg fjerner. Duk. Så kopierer jeg mit link ind her. Og så kunne jeg for eksempel kalde den Oles, eller hvis det er ikke, men nu er det Nikolajs. Link til blog, kalder jeg den, ikke? Jeg kan også kalde den om fantasy. Så, når så siger gennem her, så kommer den så ind her, og det var så den her nede, jeg afleverede. Og det vil sige, hvis jeg nu klikker på den her, både som lærer eller som elev, så skulle jeg gerne komme hen til den der Glogster, som jeg har lavet færdig, og som jeg skal dele med andre. Og så hernede, så kan man jo så kommentere, at man synes, det var fedt, eller et eller andet. Ikke? Yes, god fornøjelse med det.